Hej, det her det er gode gedearven til de fleste søer. Den her røde en her, den er jo virkelig god til det. Vi har ikke rigtig haft nogle geder på den endnu, men vi har været lige ved at have en, som efterfølgede den. Så rimelig pæn ud her. Så har vi den her ørrede en her, som vi har haft en på, som man kan se på profilbilledet. Den fisk, vi har derude, det er den, vi har fanget med den her. Fik vi en privat sø. Den her, som vi kan se, så er der lige lidt maling her, der lige har været med. Så vi har ikke haft noget på den nu, men der har været en, der har hugget på den. Så har vi den her gode skalle. Den har vi haft en på. Som vi kan se her med halen. Og så har vi sådan en her plastik en her, som burde virke rimelig godt til al form for det hele. Så har vi sådan en stor en her, til ordentlige fisk, som geder og sandart. Og hvad end du nu vil have. Den her også, til geder i dybt vand. Og den her trundtæl her. Også rimelig god. Og så den her lange ål her, som for det meste op vil virke. Jeg skal bare rulle rimelig langsomt.